En hacker lige frem. Du kom lige. Hvad er bedst her? Du er bedst her. Gud, hjælp mig nu! Altså, hvad fuck er det, I laver? Dude. Oh my god. Dude, Sile, kig lige hurtigt! Hvad er det, der er bedst? Kom nu! Han er en hacker, han hacker ham der. Kom, dude! Er det ikke den her? Jeg spørger! Hvad sker der? Hallo? Dude? Hallo? Hallo? Det så jeg godt. Ja. Hey, Wes.